Vil du ikke spille kloden drejer stille rundt? Der hvis jeg kan huske den, nu skal jeg altså lige her tæt. Finde teksten, den har vi der. Ja. Kloden drejer stille rundt i nat. På kommoden ligger søj og karantikser. Månen skinner ind på din kæm. Dine strømper ligger smidt på ryggen af min lænestol. Og tankerne, de tækker af. Jeg døser hen efter en. Det er svært at vælge noget af Larsen, fordi der er så fantastisk meget. Men jeg tror, ja, der er nogle nøgler her i historien, som var det, der fangede mig. Det første er selvfølgelig det der med, at der optræder nogle bøger. Ja. Og det er skæg, og det er Søjer og Bliksen. Og jeg tænkte på, hvor fanden, altså, hvorfor netop de to? Men det er altså de to. Og det, der gør digtet konkret, eller sangen konkret, er, at de navne bliver nævnt. Bang, siger det, ikke? Ja. Så er vi pludselig inde i en genkendelig virkelighed, som er tiltrækkende. Så er der noget andet, som fører hen til noget. Et af de første digte, jeg overhovedet skrev, og som blev trykt, det handlede om sådan en sengesituation, hvor der hænger et par strømper over stolen. Og der står altså, at dine strømper ligger smidt. Ikke? Igen et billede, som fanger fuldstændig, fordi der er altså nogle seksuelle toner, noget erotisk i det. Altså kvindes strømper, ikke? Det er som hænger meget og sådan en fantastisk ting. Ja. Og de er taget af, og så videre. Og så det, at sejler bort på en sky af cellofan. I øvrigt kan du ikke stave det cellofan, så du skal have dine skolepenge tilbage. Nå, hvordan staver man til det? Det er lige meget. Nå, okay. Skide hul af det. Jeg er bare nysgerrig, hvordan det staves. Det, jeg ville sige, var, at i det øjeblik, skyen der sejler væk på en sky af cellofan, så har man altså noget kunstigt inde, ikke? Altså, så bliver kulissen for mig klar. Altså, så ser jeg sådan Magritte-billeder for mig, eller næsten popkunst, ikke? Altså, samtidig med, at det er virkelig det, der foregår, så er det også en optræden. Og det vil sige, at den teksten træder ud og er samtidig meget reel og samtidig fuldstændig suggestiv, som om altså, lad os tage sådan noget som It's only a paper moon hanging over a cardboard sea, ikke? Jo. Altså, man slår en realistisk virkelighedssituation i stykker ved at indføre nogle elementer, som er kunstige, og derved bliver de endnu mere virkelige. Okay. Og det er det, jeg mener, det er sådan noget, kunsten kan, at man ligesom kan mixe de der ingredienser, pege noget ud, sprænge det i luften, sætte det sammen igen,
Og det kan den der tekst hele vejen igennem. Derfor synes jeg, den er så god. Og man må godt sætte intellekt på. Det har jeg ikke det mindste imod, Rifbjerg. Men jeg siger bare, en gang med sangen, der ryger intellektet ud på et eller andet sidespor. Jeg kan ikke gøre for det. Jeg er mere enig. Altså i det øjeblik, altså, man sætter sig hen og skal skrive et digt. Og man ved sgu ikke, altså på forhånd, man har en eller anden idé eller et eller andet i hovedet. Og så kommer det ned på papiret. Og når man så er færdig, så ser man op og siger, det var fans. Kunne du lave det? Ja. Og hvor kom det fra? Yes. Og hvorfor blev det sådan? Ja. Altså, der er noget ustyrligt i det der. Helt klart. Jeg er fuldstændig enig i. Og der er ikke noget galt i det. Nej. Altså, hvis jeg forestiller mig den skabende proces som sådan en underlig ligesom en linje på en oscillograf. Det vil sige, ovenover er du bevidst, nedenunder er du ubevidst, eller underbevidstheden kører. Så ryger du op igen, og så ryger du nedenunder. Og sådan er processen. Altså, det var også derfor, jeg sagde den der for helvede Storm P endnu en gang, ikke? Jo. Jeg skrev et digt i går, og så siger den anden så, hvorfor det. Han kunne også have sagt, ja, det ved jeg sgu ikke, hvordan jeg bar mig ad med, eller hvordan. Men for nu at vende tilbage til det med ordene, det er fuldkommen præcis det, at i det øjeblik, den poetiske tekst eller sangteksten fungerer, så er der den der blanding af abstrakt, konkret, hele tiden til stede, som udløses af sammenstødene i ordet. Firkantet eller langstrakt. Men når det er der, i det øjeblik, strømmen tænder i forløbet af vokaler, konsonanter, linjebrud, rytme og alt muligt andet, så opstår det der, som udrydder hele den ideologiske side af det, og så bliver det bare maffigt, altså skønt, fedt, tyk, sejt, alt muligt andet, og man er på sådan. Ja.